alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en spørg os challenge. Ja. Altså bare sådan nogle spørgsmål til os. Det var... Ja, jeg skal lige... Okay, vi går i gang. Betydning bag din YouTube-name. Det ved jeg ikke, hvad det er. Det var faktisk ikke. Sidste bog, du læste. Sigge. Den bog, du læser i øjeblikket. Sigge. Sidste show, du har set. Det var med... What? Show. Nå, bare sådan et show, det var oppe i skolen. Ja. Til skolefest. Ej, stop for helvede. Sidste person, du har talt med. Clara. Fone. What? Forholdet mellem dig og den person, du Ja, du sidste ting. Ja, Clara. Okay, forholdet mellem dig og den person, du sidst tekst, den forstår jeg ikke, men det er muligt. Vi kan bare sige, at den person, der sidder ved siden af. Det er Clara. Det er Simone. Kom nu videre. Favoritmad. Pizza. Julemad. Ja, okay. Det smager fucking godt. Ej, jeg elsker julemad. Sted, du ønsker at besøge. Jeg kunne godt tænke mig at komme til USA. Jeg kunne godt tænke mig at komme til det sted væk, hvor jeg ikke ved, hvad hedder nu. Måske skal vi på ferie der næste år. Sidste sted, du var. Det var i Berlin. Det var i Østrig. Har du... Nej. Hvad var det? Det var ikke. Sidste gang, du kyssede nogen. Det var i godnat. Det var i godnat. Det ved jeg ikke. Skal jeg kunne kysse mine forældre godnat på kinden? Nej, gjorde jeg overhovedet det? Inden Ja. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg faktisk heller ikke. Sidste gang, du var fornærmet. I går. Hvorfor? Fordi at vores karamel, det gik totalt. Nå ja, i går prøvede vi at lave karamellen. Det gik ikke særlig godt. Nej. Nå. Det vi puttede så heller ikke fløde i, men det siger vi ikke. Favoritsmag af slik. Beanbus med Coca-Cola. Eller jelly beans. Slik, Simone. Jeg kan ikke lide slik. Chips. Ja. Så jeg siger bare tips. Og det gør jeg, fordi det er bedre end slik. Favoritinstrumenter, du spiller på? Jeg spiller ikke nogen instrumenter, men min favoritinstrument, det er en klarinet. Jeg har ikke nogen guitar. En guitar? Okay. Videre. Nå. Favoritsmykke? Øring. Sidste sport, du spillede? Ridning. Hest. What? Ridning. Gymnastik. Sidste sang, du sang? Top Gun. Top Gun. Favorit scoreblik? Det har jeg ikke noget. Nå. Sidste gang, du hang ud med nogen? Clara. Rune. Ja. Nå, hvem skal... Nu tager vi lige det sidste spørgsmål, så skal vi til den. Hvem skal besvare disse spørgsmål næste? Det forstår jeg ikke. Et endeligt. Så tager vi lige... Okay, jeg gør sådan her, og så bliver det... Hvad? Favoritband? Det er... One Direction. Nej, det er dem, der du har som baggrund. Hvad hedder de? Nej, undskyld. Det er One Direction. Det er PS4. Ja.
dem der. Nå, men det var faktisk alt for den her video. Ja. Moin.